I jagten på den eneste ene er seks kræsne singler flyttet sammen i en luksuslejlighed i hjertet af København. Her skal de eftertragtede singler date og feste sig gennem en varm sommer. Jeg er kræsen, fordi jeg ikke vil nøjes. Bare se mig for helvede. Og hjælpe hinanden med den svære opgave at finde en kæreste. Jeg føler selv en 10'er, fordi jeg har hele pakken. Ja, det er som folk vil have, men det er, som de ikke kan få. Nogen leder efter den perfekte pige. Jeg er træt af halvhjertet forhold. Jeg vil have noget helt specielt. Mens andre vil finde manden, der kan gøre dem stolt. Min drømmefyr behøver ikke have en høj intelligens, men han skal eddermame have noget mellem ørerne. Alle kæmper de hårdt for at finde kærligheden. Og hun skal have små fødder og store nødder. Men det er næsten umulig mission, når man er for lækker til København. I aften i For lækker til København. Daniels date er ikke en naturlig skønhed, som han havde håbet. Hendes hår, det ser meget giftigt ud. Kays date siger lige så lidt som dyrene i zoologisk have. Jeg synes, hun er en tør kiks, og det skal hun have at vide. Jeg synes godt nok, du er stille. Jeg føler, jeg er på date med mig selv. Og så bliver der flirtet, når For lækker vennerne holder housewarming. Den største dilemma i aften, det er at vide, hvad for en champagne jeg skal drikke. I lejligheden er Line og Gustav ved at finde det perfekte date-outfit til Line. Line skal snart på date med Thijs, som hun kender lidt i forvejen. Han er fra Amager, ligesom mig, og jeg kender ham sådan lidt tilbage. Så det er ikke, fordi han er helt fremmed, men jeg er faktisk meget spændt, fordi det er ligesom nu, jeg skal finde ud af, om der sådan er noget. Det er bare aldrig ført til mere, og så tænkte jeg, ved du hvad, nu så prøver jeg bare, og så må vi tage den derfra. Nå. Hvad laver han? Jamen, han er frisør. Frisør? Ja. Er han så ikke bøsse eller sådan noget der? Nej, han er ikke. Han er bare in touch med sin feminine side. Nå, okay. Jeg håber lidt på, at han er biseksuel, så kan jeg ligesom godt få ham. Fordi han er jo sådan, han er jo frisør jo, ikke? Det er rimelig bøsset, altså. Hvad siger du til den? Wow! Men så tænker jeg sådan noget her, men det skal jo ikke være for... Okay, vi lægger den. Ej, den er så sexy. Jeg synes, hun skal være sexet, forførende, vulgær. Forlod du ikke også en sexet bombe? Jo, men jeg synes bare, måske det er lidt for frækt. Du er for frækt, skatter. Ja. Du ligner en slot, men jeg elsker dig. Jeg ved godt, Gustav siger den lyserøde, men jeg synes, det er sådan lige lidt for meget til bare lige det her. Ej, Gustav, det bliver sgu den her. Daniel skal på date med en nordjysk pige, som hans roommate har sat ham op med. Daniel er en rigtig romantiker, men han har brug for Pandas hjælp til at føre sin plan ud i livet. Jeg har arrangeret en lille romantisk date. Ja. Og tænkte, at vi skulle cykle lidt rundt i København. Ej, hvor er det fucking nice. Skal jeg cykle med den der? Du skal cykle med den. Jeg skal jo hygge mig bagved, så du skal lige varme mig lidt op. Helt klart. Det bliver nice. Klar. Det bliver fucking nice. Men jeg synes, vi skal pynte den lidt. Jamen, lad os gøre det. Ja. Jeg ved faktisk ikke så meget om hende, andet end hun er fra Jylland. Hun skal være naturligt smuk, ellers er jeg stået af. Langt hår også. Gerne brunt. Det vil være et stort plus. The love bike. Love bike. Det bliver så godt. Det bliver totalt romantisk. Hvis hun reagerer med at være meget sådan forbavset over det, så kan man jo nærmest fornemme, at hun er ikke til sådan noget romantisk. Jeg synes, det er overdrevet vild og meget romantisk, men han er sådan som person, så ja, det er fedt. Det ser godt ud, det her. Totalt god. Ja. Ej, det bliver godt. Jeg glæder mig til at se, hvad hun siger. Hej, far for det. Fedt. Hvis den her date den ikke går optimalt, så svinger jeg hende over på Panda. Holy shit. Stjernehormon Gustav har taget ærkejyden Kay med til Nyhavn, hvor de skal en tur på kanalrundfart. Altså, Kay har brug for at blive integreret i det her samfund, og det er det, jeg vil gøre nu. Han har brug for at lære Danmark at kende, og jeg ved rigtig meget om den danske kultur. Jeg har været på kanalrundfart én gang før, og det var mega hyggeligt, og det er noget, jeg har lyst til at prøve igen, så det er mega fedt, at jeg får lov til det nu, og så med Gustav som guide. Mega fedt. Jeg glæder mig rigtig meget til, at Kate han får sådan en anal rundfart sammen med mig. Han kommer virkelig til en sted. Jeg kan starte med at fortælle dig, ikke? Det her, det er Nyhavn. Ja. Forstår du det? Ja. Nyhavn, det blev opført i 1500-tallet. Opført? Ja, opført. Okay. Det er de første bygninger i hele Danmark. Kan du ikke få noget at svømme?
Jeg kan godt svømme. Kan du ikke svømme? Jo, jeg kan godt svømme. Nå, jeg tror det. Ah! Nå, Kate, velkommen til Danmark. Det er det ikke Danmark. Nå, det er sgu Danmark. Ja. Og her har vi det store operahus. Det operahus. Her har du Amalienborg, hvor kronprinsen og Mary og alle de der små thailandske børn bor, for eksempel. Baby, I'm too hot, Line skal møde sin date Theis, som hun har kendt, siden hun var teenager. Line og Theis har altid haft et godt øje til hinanden. Men indtil i dag er det aldrig blevet til mere. Hej. Hej. Hvad så? Hvad så? Så godt ud. Lige meget. Tak. Lækkert. Mm. Jeg så Theis op på broen, der synes jeg, han så rigtig godt ud. Står i dag i solen og god stil, og præcis som jeg husker ham. Og så var jeg heldig, fordi at, han er faktisk højere, end jeg troede. Hvad siger du til, at det er mig, der inviterer dig ud? Er du vant til det? Nej, jeg er ikke vant til det, men det sker ikke, man. Okay, hvordan kan det være? Fordi du ikke selv, han også nok til at gøre det, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke, det er godt. Nej, jeg har han også nok. Jeg synes bare... Du var hurtigere end mig. Jeg skulle nok have inviteret dig ud på et tidspunkt. Ja, det kan du sagtens sige nu. Jamen, det skulle jeg nok. Okay, du var bare hurtigere end mig. Ja, okay. Det er fint nok. Bedre sent end aldrig, ikke? Jo, det er det. Så må jeg jo invitere dig ud næste gang, hvis der bliver en næste gang. Jamen, det synes jeg er en aftale. Det var rart at se hende. Hun ser godt ud. Det er faktisk sjovt, fordi jeg kan faktisk huske, jeg en gang, som jeg tror, jeg var 12, 13, måske 14 år, var til fest hjemme i det forældres hus. Ja, det var. Kan du huske? Det kan jeg godt huske. Det er vildt sjovt. Ej, hvor små der. Ej, mand, men det var fede tider. Ja. Det er ja, men ja, det var fedt. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om kemien bare er venskabelig, eller om det er rigtig kemi, så det skal jeg lige bruge noget mere tid på at finde ud af. Jeg laver events nu, så... Okay, spændende. Så er du ikke frisør mere, eller...? Jeg går og sparer op gennem mine fester til at åbne en barbershop. Okay. Ja. Hvor fedt. Ja, det bliver rigtig fedt. Jeg tror, det mangler lidt på Amager. Ja, det mangler på Amager. Men så er du også mange jern i den. Det må man sige. Så er du glad og beæret over, at du lige har tid til det her. Ah, du er... Du er det værd. Åh, og det er jeg glad for. Men jeg tænkte på, nu inviterer du mig ud. Ja. Er du sulten? Det er jeg faktisk blevet. Det er du. Altså, ja. Jeg har skudt langt. Kunne du tænke dig at komme ind og spise med mig? Ja, det synes jeg er hyggeligt. Så skal det. Ja, jeg skal det. Jeg synes, det var rigtig rart, at han endelig tog sig lidt sammen og mander sig lidt op og spørger, om jeg vil med ud og spise. Og nu, når det var mig, der tog initiativ, så helt klart pluspoint der. Baby, I'm too hot. Daniels date Line er netop ankommet fra Nordjylland. Og ved første øjekast er hun langt fra Daniels billede af drømmekvinden. Hej, Daniel. Line. Godt at møde dig. Det er farvestrålende hår, du har, må man sige. Ja. Det er godt. Hendes type er meget anderledes i forhold til, hvad jeg forventer. Hun er ikke særlig naturlig, hvad jeg har håbet på. Tatoveringer er fint nok, men hendes hår, det er noget så unaturligt. Altså, det ser meget giftigt ud. Jamen, du kan jo se, jeg har arrangeret lidt op til en romantisk cykeltur med min wingman. Ja. Jamen, jeg synes bare, at vi skal sætte os ombord, og så se at få noget at spise og få hygget. Ja. Han virker rigtig, rigtig sød. Han ser også rigtig smørende ud, fordi at han har et blik i sine øjne, og han har mellemrum mellem tænderne. Hvad tænker du med ballongerne og det her? Ja, er det romantisk? Så er der gas! Hvor er det, du selv er fra? Du er stor ved, hvor det ligger. Er det Nordjylland? Ja, oppe mod Aalborg. Oppe mod Aalborg. Jeg kan godt høre det på din accent. Okay. Det kunne godt. Positivt. Jeg har jo en svaghed for jyske piger. De har en charme og en sødme over sig, som københavnske piger ikke har. Er du en partypige? Ja, det er helt godt. Det er du. Altså, jeg er ikke den der fører mig frem som alle de der... Ja. Du er ikke en, der hopper op af en stripperstang og... Nej, det er ikke. Så skal jeg i hvert fald rigtig meget drikke, hun er absolut ikke en pige, som der har noget romantisk i sig. Det er min første tanke, men det kan jo være, at jeg skifter mening. Hun virker som en pige, der går op i fester, alkohol og fyrer den af. Men nu må vi se. Men jeg kan jo høre ud fra den beskrivelse, du giver, så passer du til København. Altså ja, hvis ikke jeg havde min hund, så... Din hund? Hvad er det for nogle hunde? Jeg
har en lille chihuahua på 1400 gram. Hunden kan jeg godt lide, men hun har den hund, jeg ikke bryder mig så meget om. Sådan en lille rotte, man lige har lyst til at losse væk. Du har ret mange tatoveringer. Ja. Op af halsen. Men jeg har sådan, jeg har valgt, at jeg vil ikke have mine piercinger, fordi at spørge det udstråler et eller andet, så piercinger og tatoveringer. Ja. Der har jeg så, jeg har kun piercing navnet. Wow, sorry. Ah! Det endte med, at jeg kører ud over kanten og falder på den der stang, og ja, det gjorde skoen i mine to sten. Ja, så er vi nået destinationen. Ja, kunne du lide turen? Det var rigtig hyggeligt. Det var godt. Vejret er jo ikke ligesom jeg havde håbet på, det skulle være. Men, men smukke omgivelse. Du har kørt et godt sted hen. Ja. Selve cykelturen gik jo helt perfekt. Altså meget bedre, end hvad jeg egentlig havde forventet. Hun var mega snaksalig og rigtig sød og åben. Vi ses. Først god dag. Tak skal du have. Gustav og Kay er på kanalrundfart. Gustav har sat sig for at lære jyden Kay lidt om København. Hvis du har nogle spørgsmål i løbet af vejen... Det har jeg. Hvornår er Operaen bygget? Den blev bygget i... i 99. Det tror jeg ikke på. Og det kostede 3 milliarder cirka. Gud! Og der har vi faktisk en af de mest kendte... jeg ved her, nogle statuer, der er i Danmark. Og han er kendt, fordi han er den statue, der har været den største pølse. Hvor kæft, hvor er du bare klog, hva? Ja, men jeg føler bare sådan lige overshine. Er vi klar? Og her lige om lidt, så ankommer vi over til en lille havfru, som, som der er blevet kom her i Danmark i 1875. Og den er blevet hakket hovedet. 5 gange. Hver gang at danskerne de bliver sure, så hakker de hovedet af et lille havfru, fordi sådan er danskere. Og der er der nogle turister, der er mange japanere herude, der tager billeder af hende. Hun er meget kendt. Hun har været i Japan og rejse, hun har været i Kina. Hun er verdenskendt. Ja, I ser ikke særlig interesseret ud, men det, hun er meget, meget interessant, kan jeg godt fortælle jer. Jeg synes, vi skal klappe alle sammen. Og der er ikke nogen, der klapper. Det var sjovt, mand. De synes ikke, det var sjovt. Nej, men de fattede ikke en brække af, hvad du sagde. Mia sagde sgu da det rigtigt. Hun er sgu da blevet hugget 3 gange. 5 gange, sagde du? Nå ja, 5 gange. 1 gang mere, 1 gang mindre. Det gør heller ikke det store. Ej, men prøv her. Du er totalt integreret til den her samfund. Ja, ja, ja. Hvis jeg var Pia Kærsgaard, så havde du fået lov til at bo i København nu. Welcome to you. Tak. Og der har vi så en stor diamant derovre. Ved du, hvad den har kostet at lave? 4 milliarder. Lidt mere end opera. Men den er også pænere end opera. Ja, men det er fordi, det skulle være lidt sort. Det er derfor, det blev så dyrt. Okay. Jeg er sgu ikke blevet en hak klogere på København efter Gustavs rundtur her. 90% af det, han har fyret af, det er bullshit, man. Altså, efter Gustav, så er havfruen blevet halshugget både 3, 4 og 5 gange. Så jeg ved ikke rigtig... hvad der er rigtigt, men jeg skyder på 4. Du er så dygtig en guide. Man. Men du er... Prøv, tak. Du er integreret i samfundet. Tak for en behagelig og dejlig tur. Jeg tror, at Kate har lært rigtig, rigtig meget. Og jeg kunne mærke, at Kate har brug for at blive integreret her. Ikke? Jeg tror, at Kate, når han tager tilbage til Jylland, ikke? Så kan han lære alle de andre jyder rigtig, rigtig, rigtig mange ting, du ved. Ikke? Om lidt I forlægger til København. Daniel må improvisere sig gennem den romantiske picnic. Jeg tager endnu mere kun tage et bestik med. Så der er en kniv, en gaffel og en ske. Smag. Nej, tak. Okay, føler han er på date med sig selv. Hvis Rie, hun bare skal have en lille chance for at se mig igen, så skal hun virkelig åbne kæften. Så bare de virker meget større. Ja. Det er de. Baby, I'm too hot. Line er på date med Theis, som hun kender fra teenageårene på Amager. Det var Line, der inviterede Theis på date,
Men nu er Thajsted initiativ til en romantisk middag. Vi flytter lidt, og om det er venskab, eller om det er noget mere, det ved jeg ikke endnu. Det kunne nok godt blive til mere for mit vedkommende. Jeg kan ikke undgå at lægge mærke til, at du er jo tatoveret ud over det hele. Mm. Heroppe på halsen, det ser sådan ret pang ud. Ser det farligt ud? Ja, lidt. Ser lidt skræmmende ud. Jeg synes, det er lidt voldsomt med alle de tatoveringer op ad halsen. Det er jo en rose, jo. Det er jo en rose, jo. Ja. Og herovre, der har jeg en kammer og en saks. Ja, okay. Fordi jeg her forsøger, så lige så snart man kigger på tatoveringen, så forsvinder det farligt lidt ligesom ind. Det ved jeg ikke rigtigt, om jeg er til. Jeg er ikke så meget til så tatoveret fyre, men nu må vi se. Hvordan kan det være, at du er single? Jamen, jeg arbejder meget nu. Altså, jeg har ligesom ændret min livsstil rigtig meget, radikalt meget faktisk. Nu står den bare på arbejde og hygge og mine venner og familie meget. Okay. Hvem der er du bartender jo? Ja, der foregår også meget jo. Du får vel mange tilbud så? Jo, jeg får mange tilbud. Du får mange tilbud. Ja. En flot pige jo. Jamen, det hører jo med, men jeg synes også, jeg er blevet god til at håndtere det. Altså, jeg tror ikke, at du kan komme med en eneste dårlig, plat score-replik, jeg ikke har hørt. Nej. Jeg vil gerne se Line igen. Jeg synes, vi har haft en god date. Og vi er begge to meget afslappet, og det synes jeg, det giver noget helt specielt. Det er noget, jeg normalt ikke har med kvinder. Skal vi ses igen? Jeg synes, det er skønt, men jeg synes bare, det virker som om, du er rigtig gang i rigtig mange ting, og jeg er lidt bange for, at du måske i længden ikke kan give mig den opmærksomhed, jeg gerne vil have, men... Det kan jeg godt forstå. Det er helt okay. Tak. Tak. Og rigtig hyggeligt, jeg vil gerne se dig igen, så du skal gå hjem og tænke over det. Det er jeg glad for at høre. Jeg synes, ja. Men skal vi skåle og gå videre? Lad os gøre det. Skål. Skål. Jeg ved ikke rigtigt, om Thajsen har plads til en pige i sit liv lige nu. Det virker bare ikke rigtigt, som om der er tid til noget ved siden af. Og hvis der endelig er tid til noget, så skal det være en pige, der ikke kræver så meget. Og den pige er ikke mig. Baby, I'm too hot, too hot, too hot. I'm too hot. På trods af støvregn fortsætter Daniel med at køre den romantiske stil. Så nu vil han forsøge at imponere sin date Line med en gammeldags picnic. Okay. Jamen, nu har jeg jo planlagt det hele perfekt, bortset fra vejret, men bestikket, jeg fucked lidt op. Jeg kører ego-style. Jo. Jeg har glemt to bestik. Så må være lidt kreativ. Jeg har haft så mange bolde i luften her i dag, fordi jeg vil planlægge en rigtig hyggelig og romantisk date, så glemmer jeg åbenbart hoved og hale på det hele. Altså, jeg tager endnu mere kun tager et bestik med. Så der er en kniv, en gaffel og en ske. Hvad vil du have på? Så? Prøv at putte nogle kartofler på dig. Kartofler på? Prøv lige lidt kartofler der. Træk den meget til gaffelen, måske. Nu? Skal du stoppe? Det har du nok ret i. Okay, det er virkelig kikset af mig, jeg har glemt bestikket. Det er sgu ikke særlig godt. Jeg føler, at vores kemi og gnist mellem hinanden, den er blevet bedre hele tiden i løbet af daten. Så den er kun steget sådan. Det er gået sådan der hele tiden. Vi skal lige tage en dus. Kan vi ikke? Godt. Ikke svært at kæmpe ting. Jeg går helt vildt meget op i, at man faktisk spiser penge, når jeg står og smasker og kæft ud med mad. Meget godt gået. Gør jeg faktisk noget sådan. Smag. Nej, tak. Man kan ikke spise penge her. Lov, du er den rigtige romantiker. Der var det hele ved at gå galt, der for dagen vendte det sådan lidt til det positive, og det bliver faktisk rigtig sjovt sådan at sidde der. Skal vi skåle? Okay. Skal vi sige bund eller bøsse? Okay. Jeg vælger jo at drikke vores æblekager, og jeg får det jo i hele krødder hovedet. Jeg bliver klistret og får over det hele. Okay. Åh, oh, nej. Er det væk? Nej. Tag den ned af. Sådan der. Så er det væk. Ja, men der er faktisk også rimelig simpelthen, der var en tørt af på næsen. Det er ikke sådan, det bliver det stadig ulækkert, hvis man kan sige sådan. Skål. Skål. Oh, hyggelig, men lidt mislykket picnic. Ja, maden kunne godt være bedre også. Ja, men udsigten den er god. Så... Ja.
Jeg vil ikke sige, at der ikke er nogen gnist, fordi det er en vindegnist, føler jeg lidt. Men der er ikke nogen kærlighedsgnist. Jeg synes jo, at du er en rigtig, rigtig flink person, men jeg føler ikke rigtig, at der skal være en anden date. Nej. Jeg føler egentlig, der er sådan en okay kemi og gnist på mellem os, men det er vindetingen, der kører der. Det er jeg heller ikke tvivl om. Så. Ja. Ja, det er jo kun godt. Jeg synes, det var rigtig rart, at han sagde det sådan lige ud og var meget åben omkring det. Og jeg tror bare, at selve grunden til, at der kun er vindegnist, det er fordi, at vi er simpelthen for forskellige på nogle områder, i hvert fald udseendemæssigt. Ja. Vi er hver sin type. Jeg er mere til det der, måske lidt mere neutrale look. Hvis Line og jeg vi skal mødes igen, så bliver det som venner. Så bliver det over en øl eller mødes i byen. Tak for den her gang. Ja. Men det kan jo være, at vi mødes på et tidspunkt i byen eller sådan noget. Det kan godt være. Ja. Det er hyggeligt. Ja. Hej. Efter kanalrundfarten skal Gustav og Kay mødes med forlæggervennerne, som har booket bord på restauranten i Skuespilhuset. Vi har sejlet her. Jeg har lært alt. Okay. Okay. Nej, ja. Hvad ved du så? Fortæl, hvad du ved. Jeg ved, at kom med det. Den lille havsiden har vi set. Okay. Og Gustav fortæller, at hun har fået hukket hovedet i dag. Et par gange. Tre, fire, fem gange, siger han så. Du har styr på det? Ja. Operaen, som vi har lige herovre. Den er bygget i startede bygget i 99, og de var færdige i 08. Og den kostede Hvor fanden ved du det? Og den kostede var det 300 milliarder du sagde? Nej, 3 milliarder. Nå, 3 milliarder. Ja. Okay, ja. Og så kostede den sorte diamant. Den kostede 4 milliarder, fordi den skulle være sort, så det kostede en milliard mere. Ej, skal hvor du klog. Ja. Total Einstein. Ja, vi skal skåle, fordi vi er for lækker. Når man ser dem igen, så bliver man bare glad. Jeg kommer til at være til at smile, og det er bare dejligt, man har det sådan med dem, man skal bo sammen med, og vi svinger jo super fedt sammen. Hun var jo ikke lige min type, da jeg så hende som person og sådan noget. Jeg tror, jeg kom til at dømme hende lidt for hurtigt. Jeg søger meget det der naturlige look. Hun var totalt postkasserød og mange tatoveringer. Jamen, er det var sådan, jeg tænkte virkelig bare, wow. Men altså, jeg plejer at synes, at jeg er ret god til det der med, at man kan analysere folk, når man ser dem ud fra deres ydre og sådan noget. Men jeg tog totalt fejl. Altså, hun var noget af det sødeste. Virkelig, virkelig sødeste. Der var jo faktisk gnist på vendemåden. Ja, på vendemåden? Ja. Jeg kunne godt mærke, at man har allerede efter bare 3 dage knyttet et bånd til dem. Jeg må ærligt indrømme, ikke? Jeg kom til at savne jer, da jeg var væk. Okay. Det gjorde jeg faktisk. Jeg savnede jer faktisk. Dagen efter i forlæggerlejligheden er Kay ved at være klar til at tage på sin første date i København. Det er en af Kays venner fra København, der har arrangeret det. Men Kay er en smule skeptisk. Han siger, at hun er model. Kay, det er lige dig. Hun er eventmodel. Og, eventmodel? Ja. Okay. Jeg har bare sådan lidt, fordi de er modeller, så er de ikke pæne, nødvendigvis. Hvor skal I hen? Jamen, det eneste, jeg får at vide, det er, at vi skal i Zoologisk Have. Okay. Det synes jeg bare mega hyggeligt. Ja. Altså, det bliver da sådan en spændende tur. Ja. Når hun er eventpige, så forventer jeg helt klart, at hun er dullet op, og hun bare, altså det spiller. Så hvis hun er en kranie, ved jeg, så jeg kunne godt få dem på at gå. Shit. Kays københavnerven har ikke kun skaffet en date. Han har også skaffet Kay et transportmiddel, så han kan komme rundt i hovedstaden. Jeg kraft, det er ikke meningen, mand. Zoologisk Have, det er vildt fedt. Det ser jeg virkelig frem til. Så hvis hun er fiasko, jamen, så vil jeg bare nyde at se alle dyrene. Hej. Hej. Pænk, goddag. Hey. Hej. Oh. Tak fordi at du kunne tage dem ud. Selv tak. Det er mega fedt, det her. Ja, det er super lækkert. Jeg har aldrig været her. Har du ikke? Aldrig. Nej. Ej, det er 2 år siden, jeg har været her. Min ankomst derude, det skulle være på cykel. Jeg smed lortet
op ad en væg, og så tog jeg en cap. Altså, det er meget mere mig. Altså, nej, det er slet ikke godt nok. Det var altid noget, du prøvede. Hvis jeg var på cykel, så var jeg bange for, at jeg ikke komme helt herud. Jo. Ja, mit første indtryk af Kay, det er faktisk godt. Han var højere, end jeg havde regnet med. Hvilket er lidt et plus. Han går ikke i et med alle andre mennesker, hvilket jeg synes er lidt fedt. Kan vi gå ind? Ja, lad os gøre det. Skulle godt have lidt mere op. Jeg synes ikke, den er ikke helt skarp. Jeg synes, hun ser lidt træt ud. I aften skal der være housewarming i forlæggerlejligheden. Så Line, der arbejder som bartender, synes, at gæsterne skal have en lækker velkomstdrink. Jeg har jo hørt ude i byen, at det skulle være en rigtig dygtig bartender. Har du hørt ude i byen, at jeg... Ja, det har jeg. Jeg kunne godt tænke mig at udfordre dig. Hvad? Faktisk i aften. I drinks? Ja, i drinks. Fordi det kan godt være, at du er ældre end mig, og det kan godt være, at du er lidt mere gavet bartender, men jeg tror faktisk, at jeg godt kan give dig røv i det. Er du frisk for på? Jamen, det glæder mig til. Jeg tror måske, at Panda han har meget bedre mixerskills, end jeg har. Men jeg tror, jeg er lidt bedre skills end for god smag, end han har. Uha, så ved jeg ikke. Så må vi lave et eller andet vedmål. Okay, hvad ved vi om? Nå, en god omgang massage. Ja, det vil jeg glæde mig til. 5 millioner. Deal. Okay, det er det, vi gør. Altså, jeg er jo nødt til at vise, at jeg stadig er mesteren. Jeg tror også, at din drink den er lidt for kompliceret. Tror du ikke mere, at de hellere vil have noget lidt mere simpelt end det, der du har gang i? Altså, der er kun én konge, og det er mig. Og jeg er den frækkeste. Fuck. Jeg tror, det her det kikser lidt for dig. Er det meningen, det der? Det er ikke meningen. Det kikser på mig. Gør det så? Ja. Baby, I'm too hot, I Zoologisk Have er Kay på date med eventmodellen Rie. Kay forventer at få noget modspil, så nu vil det vise sig, om Rie kan give igen. Hvor er du fra? Jeg er fra Nordsjælland. Nordsjælland? Ja. Okay. Op, noget, der hedder, eller op i nærheden af noget, der hedder Hillerød. Ja. Det er da ikke sådan et dyrt sted, eller? Jo, det er det faktisk. Ja. Folk er meget fornemme der. Okay. Kay vil godt kunne lide det, at jeg godt kan give ham noget modstand. Jeg er ikke bare sådan en, der giver ham ret i alt det, han siger. I lejligheden? Ja. Og så har jeg så min heste står hos min far. Ja. Det er meget smart. Har han en gård? Han har faktisk bare et hus på landet. Men han havde en forgælet pige, så vi byggede lige en hestestand også. Det er VIP. Det er det nemlig. Det er fedt. Rie, hun virker meget nervøs, og jeg tror, hun er meget spændt. Men jeg tror godt, vi kan få en god og hyggelig date. Jeg skal nok gøre mit for, at hun bliver mindre nervøs og kommer til at hygge sig. Hvad er der af dyr her? Der er lame, og de spytter. Okay. Dem skal vi så ikke til. Det kan jeg fortælle. Ja, der ser sgu da lidt dødt ud, ikke? Hva? Jo, bare en smule. Hallo, hej! Ej, der er der. Det er strus. Det var så bare ikke en lame. Ej, meget lille lame. Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 22. 22? Det er en god alder. Ja. Så er jeg du... er stadig ung og frisk. Og så har du ingen børn? Nej. Fedt. Det har jeg godt nok ikke. Jeg synes, det er positivt, at Rie hun er 22 og ingen børn har. Det passer udmærket. Men når det er sagt, så har der altså grædt meget mere positivt at sige. Jeg synes virkelig, hun er en tør kiks. Pingvin. Ja, prøv at høre, pingvinene de er så mega sjove. Ja, de er lidt få. Jeg kan sgu ikke rigtig finde ud af hende. Hun siger sgu ikke noget. Hun siger det, jeg gerne vil høre, tror jeg. Pingvin. Er det ikke sådan, skal det ikke være, hvor der er koldt? Sådan? Jo. Normaltvis, eller hvad? Men vandet er garanteret helt vildt koldt temperatur, tænker jeg. Altså, de må jo gøre det. Tror du, de køler det ned? Ja, det må de næsten gøre, ikke? Altså, jeg kan få hende til alt. Virker det sådan? Er det ikke sødt? Er det ikke fedt? Jo, ja, nej. Altså, hun har sgu ikke rigtig sin egen mening, synes jeg ikke. Jeg har kun set dem på film. Jeg synes bare, de virker meget større. Ja. Det er de ikke. Hvad laver du til daglig? Lige nu arbejder jeg som event- og eventpiger model. Det har jeg hørt. En lille smule om. Ja. Ja. Men hvad er det for Google eller for VMAX? Eller nej, hvad? Jeg er et bureau, hvor jeg så bliver booket igennem. Okay. Så laver jeg alt muligt. Hvad kan det være til? Det er tit, at vi skal stå som gæstebartender, eller at vi skal stå og danse på bordene. Okay. Det er det, jeg laver mest. Jeg synes, det er cool, at Rie hun er eventpige. Jeg synes bare ikke lige helt, at...
måske ikke lækker, lige sådan helt lækker nok til at være det. Det synes jeg er meget cool. Ja, det er det også. Sådan lidt specielt. Modigt. Ikke? Det er rigtigt. Altså, du skal også skal have noget selvtillid for at stå på en bar og danse. Ja. Ja. Hvis Rie, hun bare skal have en lille chance for at se mig igen, så skal hun virkelig åbne kæften og sige et eller andet. Altså, jeg gider sgu ikke, jeg skal stille 40 spørgsmål, bare for at vi ikke falder i søvn. Hun skal selv komme med noget nu. Det er mig, der bærer den her date hele vejen, og det gider jeg ikke. Line og Panda er klar med hver deres velkomstdrink til housewarmingen. Og nu er det op til de andre at afgøre, hvilken en, der er den lækreste. Hvem har lavet hvad? Jeg har lavet den her. Ej, hvor ser den lækker ud. Velkommen til at smage. Ja, jeg lavede den skummel af en her. Den er lidt giftig ud. Den er lidt giftig ud. Men måske smager den rigtig godt, jo. Skal vi prøve? Ja. Det synes jeg. Jeg er spændt på det her. Det skal smage fra toppen af. Men det er okay. Jeg vidste det. Altså, har du lavet med kærlighed? Ja, kærligheden den forsvandt lige pludselig. Den forsvandt, ikke? Ja. Jeg blev mislykket, desværre. Vi skal have flotte folk herovre på besøg, ikke? Og flotte drinks. Så skal vi have flotte drinks. Panda, din smag er okay, men den ser bare ikke særlig lækker ud. Jeg synes faktisk, den var ret god. Altså, tak. Jamen, jeg synes faktisk, det er en ret god smag, men det er altså lidt svært. Ja, men det er kikset for mig. Det skulle være meget, meget, meget lysere. Bare lysere grøn. Jeg vælger den feminine. Jeg vælger også den feminine, skat. Faktisk. Du har brugt den, skat. Jeg har det pisse ringe med at tabe drinksdysten til praktikanten, men egentlig ikke. Men jeg har vundet alligevel. Ved du hvorfor? Fordi det er dig, der skal til at lave drinks til 20 mennesker. Jamen, jeg vil glæde mig til en total lækker massage. Åh, ja, det er skønt. Okay. Det er fantastisk. Hvis man er sådan en ninja panda som mig, så kan man jo tricks, jo. Og det der med, at jeg så taber vedmålet om at give massage, ikke? Det er jo min måde at komme ind på at få lov at røre fine. Om lidt i forlægger til København. Gustav præsenterer Daniel for sin modelven. Altså, jeg har altid kun sagt, at jeg er heteroseksuel og til Gustav. Okay. Jeg er en lille smule bi. Og Kay beslutter sig for at være ærlig over for sin date. Ved du alt om mig? Nej, det gør jeg ikke. Oh. Jamen, det er bare fordi, at jeg synes ikke, at de spørger mig. Nej. Jeg synes, hun er en tør kiks, og det skal hun have at vide. I zoologisk have forsøger Kay at lære sin date Rie bedre at kende. Men eventpigen Rie har ikke meget at sige. Rie er overhovedet ikke spurgt ind til mig. Jeg forstår ikke, hvorfor hun vil på date med mig, når hun ikke hun virker slet ikke interesseret. Hun spørger ikke om noget som helst. Altså, hun siger som sagt kun noget, hvis der er jeg spørger. Det er virkelig nederen at være på date med. Jeg tænkte på, ved du alt om mig? Nej, det gør jeg ikke. Oh. Jamen, det er bare fordi, at jeg synes ikke, at du spørger mig. Nej. Egentlig, jeg føler, det er mig, der spørger dig. Ja. Hvad laver du, og hvor gammel er du, og har du nogen børn? Og... Har du nogen børn, by the way? Nej. Nej. Godt, hvad du lige pludselig sagde. Jeg har 7. Nej, jeg har ikke nogen. Men jeg tænkte bare sådan, at det kunne godt ske, at du havde... Ja. Ja, du vidste alt, siden du Nej, det gør spørgsmål. Jeg faktisk ikke. Du skulle bare fyre løs. Ja. Jamen... Det er så meget op ad bakke, det her. Det, hun er så tør, altså. Så er vi simpelthen inde i flodhesten. Ja. Jeg har virkelig forsøgt, jeg har virkelig givet alt, hvad jeg kunne på det her. Jeg kan ikke mere nu. Jeg kommer stor. Ja. Skal vi gå udenfor? Ja. Det var sol. Ja, det var det i hvert fald. Min plan nu, det er at fortælle Rie, som det er, at jeg synes, hun er en tør kiks. Og det skal hun have at vide. Jeg er ærlig, så hun lige skal få det ærlige svar. Jeg synes godt nok, du er stille. Ja. Helt vildt. Jeg kan lige skal sige, er du nervøs, eller hvad er du? Jeg er lidt generet i hvert fald. Er du generet? Skal jeg være helt ærlig? Jeg føler mig godt nok lidt dum. Jeg føler, jeg er på date med mig selv. Ja. Jeg ved ikke, hvad tænker du? Jamen, jeg kan godt se, hvad du mener. 100%. Jeg har været fuldstændig. Det ligner mig ellers ikke. Det gør det ikke. Men nej, jeg tror, jeg er altid her. Jeg synes virkelig, jeg skulle bare hive ordene ud af dig. Ja. Og du bare svarer ja og nej. Ja, det er nok rigtigt. Jeg er slet ikke vant til, at piger de står og nærmest bare siger, jamen, jeg er røvkedelig, og det er... Jeg burde nok ikke være her. Altså, det giver ikke mening. Hvad synes du? Jeg synes, du virker rigtig sød. Det synes jeg faktisk. Ja.
Men, jeg kan ikke rigtig sige det samme, fordi du siger jo ikke noget. Så det er sådan lidt svært. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg savner sgu noget energi og noget action. Ja, jeg føler ikke rigtig sådan, at jeg har kunnet redde mig selv i dag. Og jeg har på en eller anden måde blevet en smule genert, og det er jeg egentlig ikke særlig vild med. Så altså, jeg har ikke lyst til at se dig igen. Nej, det er også svært nok. Men jeg er da helt vildt ked af, at du ikke lukker dig lidt op, og jeg synes virkelig, at jeg spørger ind. Ja, det gør du også. Ja. Det gør du. Jeg har virkelig, virkelig været sød ved hende, og jeg har prøvet, Men ja, jeg kan ikke gøre mere her. Så vil jeg gerne sige pænt farvel. Ja. Hej. Det er blevet aften i forlæggerlejligheden, og gæsterne er begyndt at ankomme til housewarmingen. Jeg forventer, at det bliver et fabulous fest med rigtig mange fabulous mennesker. Den største dilemma i aften, det er at vide, hvilken champagne jeg skal drikke. Det er et svært problem, ikke? Hej og velkommen til det dejlige penthouse, som vi bor i her. Det er en fornøjelse at møde så mange lækre mennesker, som der er her. I ser fabulous ud alle sammen. Jeg vil bare lige sige velkommen hertil. I skal tage det sprut, der er. Og hvis der er nogen, der er single, hvis der er nogen, der har brug for lidt love, hvis der er nogen, der har brug for lidt lækkerhed, så vælger du dig. Så sig det til mig, fordi der vil gerne hjælpe folk på den rette vej. Du ved, så der er Kate, der er Rikke, der er Panda, der er Daniel, og så er der Line. Og vi skal have en fabulous aften, og I skal bare drikke, og I skal bare sige, hvad I vil have. Så sig det bare til de andre. Skål altså. Hej. Mathias, han er jo min roomie, ikke? Og han har faktisk en meget god svend. Det var ham, der satte mig op med min date i går. Okay. Så, han havde en rigtig hyggelig dag, så det var hun var rigtig, rigtig sød, faktisk. Det var hun, så han har en god smag i piger. Jeg synes, Mathias sender mig nogle lange, våde blikke. Men jeg kan ikke rigtig lige finde ud af, om det bare er mig, der mistolker. Men jeg synes, det virker som om, man har et godt øje til mig. Ja, helt på hinanden. Vi har helt på hinanden. Line er jo rigtig sød. Inde ved siden af leger Gustav Kirsten giftekniv. Er du sikker? Ja. Er du sikker? Oh my god, Rikke! Ja, men skatter, vi bliver blevet til at finde fyr til, at der er så mange single fyre her. Jeg kan bare mærke på Kate, at han er deprimeret. Han har brug for hjælp. Jeg har brug for at hjælpe ham, fordi jeg har ikke lyst til, at han skal være ked af det. Og så ser jeg bare en sød pige, så tænker jeg, skatter. Hey, skatter, kom lige, sweetie. Kom lige. Kom nu, skatter. Kom, skatter. Du ved, jeg er sweetie. Jeg er din win man. Kom her, skatter. Ej, skatter, skal lige møde den her søde veninde, jeg har her. Goddag. En. Goddag. Christine. Ej, I er begge to blonde. Kate, du bruger dig på at se, hvor dejlig hun er, sweetie. Åh, du er så sød. Ja. Det er fordi, Kate har været på en forfærdelig dag i dag. Det var er det ikke rigtigt, du har været på en forfærdelig dag i dag? Jo. Og så har jeg lige fundet ud af, at hun er single, og så tænker jeg, måske kunne det være et eller andet. Nej. Jeg synes lige, vi skal gå derover. Lad os lige gå derover, fordi jeg tænker, Kate, du ved ikke, jeg er sådan lækker veninde, fordi hun siger, ej, men Kate, du ved ikke, jeg tænker, men Kate, du ved ikke, Kate er en sød fyr, jo. Ja. Han er en dejlig fyr. Mm-hmm. Nå, men jeg overlader den til jer. Så må I lige tage et snik-snak, for ellers lyder det. Snik-snak? Ja, ej, kom så. I kan godt klare det selv. Kom så. Hvad så han lige pludselig siger til mig, han ikke vil have Christine? Så er det, fordi han ikke selv ved, at han gerne vil have det. Fordi, altså, jeg ved jo godt, at han vil have Christine. Fordi ellers ville jeg jo ikke sætte den sammen, jo. Du vender mig faktisk lidt om ham der fra det der band i Tokyo. For du har lidt det der Tokyo-stil med ham der. Men ja. Han er kendt i Tokyo. Han er jo toppen af den. Kunne du? Du har en lækker kop, du må sige. Altså, jeg er heteroseksuel. Jeg kan godt lide at køre lidt på, at jeg er en lille smule bi. Ja. 2 meter og 10 eller sådan noget. 2-4. 2-4? 2-4. Så må du også have en kæmpe pæk. Ja! Det var præcis det, jeg tænkte! Hvad skal der store hænder med ham? Bum. Jeg vil jo gerne vide, hvor stor den er. Så, men jeg kan jo bare sige... Sådan,
Det siger sig selv, jo. Kunne du måske godt finde på at være sammen? Ja. Altså, jeg har altid kun sagt, at jeg er heteroseksuel og til Gustav. Okay. I mellemtiden har Kay vist Christine rundt i penthouse-lejligheden. I forhold til min date i dag, så er det da en pige, der kan finde ud af at snakke. Det er ikke bare ja og nej. Er det ikke meget fedt at bo herinde? Jo, det er fedt. Helt vildt. Det er så meget VIP. Og så udover, at vi har det godt sammen, så altså, har vi været på en dårlig date. Så kommer man hjem, og så er der bare, du ved, altså, hvordan er det gået. Og jeg har bare virkelig været på en dårlig date i dag. Jeg begyndte til festen og snakke med Christine og se, hvad hun er for en. Jeg skal bare feste i aften. Inde i stuen hygger Line sig med Daniels ven Mathias. Det er okay, eller hvad? Det er okay, det er meget hyggeligt. Hun er sød, hun har et sødt ansigt, hun har en fantastisk krop. Jeg vil helt sikkert invitere hende ud. Ja, er der mange, der ligger an på dig, eller hvad? Jeg tror, det bare er sådan at være, der bare til, at der skal bare høre på meget fint, ikke? Altså, Mathias virker jo som en meget sød og stille og rolig fyr, så altså, hvis han endelig inviterer mig ud, så skal han da selvfølgelig have en chance. Hvad så, hvis jeg spørger dig om en date? Hvad så? Er det sådan noget, du siger ja til, eller er det noget sådan... Ja, lige det her tilfælde, så ja. Faktisk. Okay. Hvorfor inviterer du mig ud, eller hvad? Ja. Ja? Måske. Jamen, jo. Det synes jeg, at vi skulle være. Hallo! Er I næste gang I får lækker til København. Line tager på date med Daniels ven Mathias. Han er helt sikkert ikke en modig mand. Panda har høje forventninger til sin Facebook-flirt. Hvor? Undskyld. 83. Ja. Det fungerer ikke for mig. Og så får Kayser en overraskelse på sin fødselsdag. That's a nipple. Hvor meget koster operen at opføre, ifølge Gustav? Jeg har lært ham rigtig masse, ikke? Og det kan være, at jeg tænker sådan lidt, what? Du synes måske, det ikke er seriøst. Men jeg vidste jo mange ting, ikke? Altså ikke milliarder, gjorde han? Jo. Og det kan være, at jeg ikke lige vidste præcis årsaget, men det var lige meget, hvis det er et år eller et år minden, eller et år plus eller minus, det var lige meget jo.